Hvad skal vi? Vi skal vel se sikkerhedsfilm. Sikkerhedsfilm? Hvorfor det? Derfor. Det sker der ikke for mig. Hvorfor ikke? Fordi jeg ved, hvad jeg gør. Nu skal I høre. Allerførst, så skal tromlen selvfølgelig være surret helt rigtigt på traileren. Og den der trailer, den skal selvfølgelig også lige være i orden med fastspænding til biler, dæktryk og alt det der. Når så du kører med tromlen, så er det super vigtigt at få den bøjle på plads, når I skal køre. Jeg lover dig, hvis du vælter, og bøjlen ikke er oppe, det er ikke godt. Så husk den bøjle. Op med den. Og så tjekker du lige, at sædekontakten den virker. Jeg hørte engang om en, der lusede kontakten, så valserne var lettere at rense. Det gik galt. Okay, så har vi nødstoppet. Og hvad med det? Ja, det er her, det der er mange, der ikke lige ved. Det stopper selvfølgelig maskinen, men det gør også, at hvis du har et motorstop, og du pludselig høvler ned ad en bakke, så har knappen i, for så stopper maskinen, og så er det, du er glad for at være spændt fast. Du vil også godt være spændt fast, hvis maskinen vælter. Jeg skal altså ikke ryge under maskinen. Og den der med, at man bare kan hoppe ud, den holder slet ikke. Okay, det var så lige bøjle, dødmandsknapper og sele. Så er vi klar. Når du så kører, så skal du jo ikke ramme ting og sager. Og selvfølgelig ikke lige vælte. Så pas på alle de steder, hvor maskinen kan miste balancen. Forhøjninger, de skal tages lige på. Og blød rabat, ja, den kan godt snyde. Nå, men det var bare det, venner. Jeg tromler videre.